Hvor har man med? Hvis du var den næsten døde. No. Laura, han faldt igen. Laura, du er jo mor til Sylvester. Hvordan har du det med, at han står på ski på den måde, som han gør? Det er meget uansvarligt. Hvorfor blev han inspireret til at lege Jackass? Har det været noget i din opdragelse, der har gjort det? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at der er noget helt galt derinde. Du virker ellers som en meget voldelig person. Mig? Ja. Nej, jeg snakker du. I almost died today. Alle mulige forskellige outfits derinde. Jeg tror bare, de kørte ned. Og så er jeg sådan ret kald. Kan I ikke gøre det sådan lidt mere dramatisk, så vi kan lave sådan noget vlog? I'm in the low gang. Are you? Come, you're perfect. Daffy! I baggrunden kom det toget. Og jeg siger, this is the Marabou death drop. You're perfect. Ja. Jeg har ikke styr på lortet. Jeg har lort på styret. Sylvester, hvordan er din skidag gået indtil videre? Altså, everything I did for the chocolate. Så jeg håber, at alt det her sne i underbukserne er det værd. En pink madkasse. Nå, ja. Jeg havde brug for nogle penge. Det er Arsjak. Så er det. Du har sådan lige lidt sne der på vanten der. Tak. Sådan der. All good. Tilbage. Wow! Vi spejlvender bare den her optagelse, og så ser det ud som om vi har den sådan close-up, når du falder. Wow! Thank bro. No! Det går sgu ikke, Sylvester. Jo, her går det. Jeg filmer. Oh shit! No! Oh no! No, he's Oh no! Oh no! Oh no! I'm a real maverick, so. Yeah, yeet! Yeah. Are you okay, man? I'm coming. Doing, mate? Kom til far, mand. Man kan køre igennem her. Hvor er du syg? Are you okay, mate? Okay, jeg er ret hurtigt lige om lidt. Så du kører, og så filmer du mig være rigtig dårlig, ikke også? Og så kører du rundt om og stopper og venter på, og så hopper jeg ud over fald, okay? Ja da. Flow!